vrai, ce beau chapeau. Un brambille. Un brambille. C'est grand. Ah, c'est un grand l'aspil. Un grand l'aspil, brambille. Ja. Se, han har masse træ om bagpå. Jeg tror ikke, bussen kan komme forbi. Det skal man ikke tro, når man er ovenpå. Nej. Man har en helt anden synsvinkel. Men det kan se.